Hej, Asger fra 2 Gamers One Account. Vi skal i dag bygge det her hus. Og jeg har styrt lidt på forhånd her. Så jeg vil fortælle længderne. Den ene her, den er 9, og den anden er 13. Forstår I det? 9 gange 13. Og I må undskylde, hvis min video lagger lidt. Det kan jeg ikke gøre for, at det er svært min diske, som ikke er hurtig nok. Det er derfor, jeg plejer at lave andre alternativer til mine tutorials. Men jeg har sat nogle punkter her i hvert hjørne, som ja, ligesom kanterne på bygningen, det gør det både lettere for jer og for mig. Så jeg kan ikke se nogen grund til ikke at bygge den. Og det er også en del af bygningen, så. Men nu har vi sat dem, så er det for, at jeg også har sat de andre der, som jeg har sat på forhånd. Og nu vil vi ellers bare putte sten hele vejen rundt om. Vi kommer nok til at fjerne nogle igen, blandt andet de her herovre. Men det er bare for at gøre det lettere, uden at have pauser og den slags. Det er jo sådan non-stop, kan man sige. Og jeg tænker på at bygge sådan flere af de her slags bygninger senere hen, fordi de er sådan lidt mere avancerede, og jeg synes, de andre de var lidt for lette at bygge. Eller ikke lette, men de var sådan kedelige at se på. Men nu skal vi lige lave en 4 højere. 2, 3, 4. 4. 4. 4. 4. Og 4. Super. Godt gået. Og nu vil vi bruge cobblestone. Bemærk lige, at det var stone bricks. Nu er det cobblestone tid. Desuden bruger jeg John Smith texture pack. Desværre kan den ikke downloades, fordi at, jeg har ændret nogle ting på den. Altså den jeg har her, blandt andet de grå stone bricks og cobblestone var det herovre. Det vil jeg bare lige minde om. Fordi jeg bliver sikkert skuffet, når I downer John Smith. Der er grå tekster, men det er ikke så svært at lave, hvis I har lidt evner inden for grafisk design. Så. Nå, men jeg synes bare, ja, jeg skal bare fortsætte hele vejen rundt, så I får sådan en stor væg af det her. Og så skal jeg lige finde ud af, hvordan jeg vil bære bygningen ad. Eller ikke den anden. Så det vi vil gøre nu, er at vi vil få den, jeg tror lige vi vil have den herover. Vi vil lige have sådan nogle stolper her, som lige skal hjælpe os. Bare i kanterne, så laver vi sådan en slags ben, kan man sige. Det ligner det i hvert fald. Sådan her. Og så vil vi føre den her herhen. Og den skal selvfølgelig være herude, som man nok kan se. Ja, den går 3 ud, og det skulle den også, det skulle den gerne gøre, da der er 3 af de her. Stones, hvad hedder det? Stone slab, ja. Jeg havde ret inde i mit eget hoved. Så vil vi gerne få den til at gå vandret igennem. Det var noget nyt, det jeg tænkte på. Og det tænkte jeg så meget sejt ud, så det er også det, vi kommer til at bruge her. Sammen gør vi faktisk over på en anden side. Og da jeg byggede bygningen, der lavede jeg sådan nogle vandrette stolper helt igennem. Så det gør vi også her. Men selvom man vil have dem så langt inde, men jeg synes bare, at det gav sådan lidt mere detalje på bygningen, kan man sige. Så derfor så valgte jeg at gøre det. Nu skal jeg lige se bagved her, hvordan det ser ud. Nå, der havde vi åbenbart ikke sådan noget, men det synes jeg, vi skal bruge den her gang i vores bygning. For at være lidt anderledes. Sådan er det. Nu har jeg lige bygget den her bygning, og så prøver jeg igen, så har jeg lige pludselig fået på nogle nye idéer. Så jeg kan faktisk bare bygge de samme bygninger igen. Lave tutorialer på dem, og så. Hey, ny idé. Nå, lige meget. Så vil jeg gerne lige have noget gulv herinde. Jeg ved ikke, om jeg gider at vise jer, hvordan man bygger gulvet. Det tænker jeg, at det er op til en selv, hvordan det skal se ud. Og det er jo heller ikke så svært at lave gulv. Det er jo bare den samme. Det samme hele vejen igennem. Så skal vi. Er der mere, vi rigtig mangler? Selvfølgelig det her. Og de her slabs. Der er rigtig meget vi mangler selvfølgelig, men nu skal jeg bare lige holde styr på. Okay, skal vi se. Der har vi sådan en stolpe her. Og så går den ellers bare, som om den er indad her. Og det er den også her, godt nok, super. Så synes jeg vi skal sætte noget fence. De skal være 2 høje. Det gør vi alle steder. Her gør vi det ikke, fordi der kan vi nemlig ikke gøre det. Der skal være noget andet.
Og så var der lige, så var det her, det var. Hvis jeg ikke så meget fejl. Ja. Okay, vi har åbenbart ikke lavet det herover på den her side. Men det synes jeg bare, vi skal gøre, så jeg også kan lære, hvordan man gør det. Hvis I nu ikke er sikker på, hvordan jeg har bygget det. Så hvad vil vi gerne fjerne? Vi vil gerne fjerne døren, for den har vi allerede lavet. Sådan her. Skal vi se. Så har vi sådan en, der går igennem. Okay, nu vil jeg lige lave taget her. Nej, taget. Vi vil lige lave skeletter hele vejen rundt. Bare for at få sådan lidt det samme. Det håber jeg. Jeg håber, det her skulle gøre det lidt mere... lidt lettere at holde styr på. Så ved man, at den her stolpe går hele vejen rundt. Så det samme skal jeg også gøre. Sådan her. Hvad mere? Så var der... så er det de her, der springer ud på en måde. Så skal vi bare klikke ind mod væggen, som passer til. Her og her. Og her og her. Så skal vi lige se. Noget, vi venter lidt med ulden. Så lad os se. Faktisk skulle det være en stair. Det glemte jeg lige at sige til jer. Og det skal også være... Jeg tror, jeg kommer til at vælge cobblestone af en eller anden grund. Åh nej, jeg er slet ikke begyndt på. Jo, her. Det var det, jeg mente. Godt nok, så var det... Hvad var det? Det var cobblestone, ja. Der laver jeg lige sådan en trappe på en måde. Så gør jeg bare sådan her. Og det samme gør jeg bare på den anden side. Og skal vi sørge for, at de vender lodret. Hvis I ikke ved, hvordan man gør det, så klikker jeg bare her ved toppen. Det skulle ikke være så svært. Ellers kommer det bare med erfaring. Så det næste vi skal gøre, det er her. Faktisk skal den der gå en længere ud, har jeg lige fundet af. Sådan her. Det var lige noget, jeg kort bemærkede. Det ville nok meget rart at vide, så man ikke bygger bygningen forkert. Nu skal jeg lige se, hvordan jeg har gjort her. Den går bare op. Og der er endnu en af de der stolper, der går igennem. Så vi skal have to af de her. Jeg ved ikke, hvad min intention var, da jeg lavede det, men... hvad var det, jeg var ved at gøre lige der? Det var... Så var det sådan her. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Super. Og så synes jeg, at vi skal gå i gang med... Nu synes jeg faktisk... nu har vi lavet den her del. Det er den første del af bygningen, kan man sige. Så nu synes jeg, at vi skal gå i gang med næste del. Altså det næste hus. Når vi lige har lavet vinduet her. Det glemte vi nemlig. Eller vi glemte ikke. Så har jeg jo ligesom ikke gjort det. Så søger vi lige efter noget glas. Det havde jeg ikke lige på mig. Super, sådan her. Og så vil jeg starte med at lave det her. Du ved, den her del herover. Og der skal vi bruge uld til gengæld. Så der vil jeg lige fjerne mine stone bricks og erstatte det med uld. Bemærk, at vinduerne ikke er glas. De er lavet fins. Fordi det synes jeg så sådan lidt mere specielt ud. Som jeg har sagt i tonsvis af videoer. Tænk anderledes. Så ja, det er mit råd til jer. Tænk anderledes. Og et andet tip, som jeg ikke har lavet i nogen video, det er, når I skal lave natur. Bare følg efter, hvad jeg gør, mens jeg taler. Det er, hvis I skal bygge noget natur, så gør det random. Altså flere 1, 2, 3, 4-agtigt. Det var meget dårligt forklaret, det ved jeg godt, men det synes jeg bare lige, jeg vil sige. Så altså naturen, den er jo meget tilfældig. Der er ikke to steder, der er ens. Sådan, næsten. Det tror jeg ikke, der er. Det er noget med at lave ting tilfældige. Det var bare lige et kort tip, som jeg har lært igennem min tid med at lave baner og sådan noget til Counter-Strike. Eller ikke Counter-Strike, mit eget mod, men det er bare det, der bedst kunne... Det vil jeg skulle sammenlignes med, så I kunne forstå det. Nå, men det her handler ikke om det her. Det vi gør nu, det er, at vi lige lader det her, som I nok så. Så skal vi lige få den her til at gå en ind. Og det var også en af tingene, med, som jeg vil også vise i den der med blive pro til Minecraft-videoen. Hvor man skulle, hvor jeg ligesom byggede noget ind og ud og alle vejene. Okay. Det var en af de ting, som jeg har vist. Og det giver sådan lidt mere dybde i bygningen. Så det har jeg selvfølgelig også valgt at gøre i den her. Det er faktisk lidt sådan en eksempelbygning på, hvad jeg har fortalt i videoer og sådan. Nå. Men sammen på den anden side. Det der er så smart, det er, at alting skal bare spejlvendes. Så faktisk behøver I kun at lave halvdelen af bygningen.
hvis I har MC Edit, så kan I nemlig kopiere den ene del over til den anden. Men nu vil jeg bygge den helt, sådan så jer som ikke bruger det, og måske ikke har styr på det, også skal lære det. Lære at bygge den her bygning. Så vil jeg faktisk herover lave en stolpe, der går op. Jeg ved ikke, om den her, det her cobblestone skal være der. Nej, det skal det ikke. Hvad har vi ellers? Jo, så er vi kommet hertil. Der skal vi bruge noget... ja. Gør jeg bare sådan her. I laver en 3 høj, og så med en vandret stolpe. Samme herover, 3 høj med en vandret stolpe. 3 høj med en vandret stolpe. Og en ting, vi glemte faktisk, det var... det var trapper her. Det kan selvfølgelig udlades, hvis I ikke synes, de er pæne. Det kan det med stort set alt det, jeg bygger. Åh, her er der lige en undtagelse. Der skal vi bruge nogle af de her vandrette stolper. Men herude i siderne, eller ved indgangen og baggangen, jeg ved ikke. Nej, det er ikke udgangen, fordi der er ikke noget vindue. Så foran og bagved skal der være trapper, ellers skal der ikke være på de andre sider. Så okay, nu er jeg lidt forvirret. Vi skal have den til at gå ud af. Jeg ved ikke, om jeg har gjort det forkert egentlig. Om det er bare mig, eller... Jo, det er det. Eller, jeg har lavet noget forkert. Det er sådan, det skulle forstås. Så den skal lige gå ud af. Det kan jeg også se derovre. I har sikkert... Når jeg sidder og bygger, så tænker du... du laver noget forkert, Asger. Men sådan er det. Nogle gange kan man kan ikke have styr på det hele. På en gang. Desværre. Så så byg lige udenpå her, som jeg har gjort. Masser af de her stolper der, de er dejlige. Jeg elsker dem, det er derfor jeg bruger dem hele tiden. Allerede bare. Den skal da... Jo, okay, jeg har lavet den helt gal her. Så det fjerner vi lige, så det er til at forstå. Sådan her. Og så har vi også lavet den rigtig herover. Tror jeg. Har vi det? Nej, det har vi ikke. Vi fejler ret meget her. Som jeg sagde før, der er mange ting, der skal have styr på. Så skal vi... 3 høj, som jeg sagde før igen. Det skal kun være 3 høj. Og så fjerner vi det her, fordi vi skal nemlig have plads til den her ekstra del. Som igen kan udlades. Alt kan jo faktisk udlades i den her bygning. Men nu laver vi den her tutorial, og sådan kommer det til at se ud. Har vi noget fins. Så har vi noget uld. Og så skal den gå en op her. Og så laver vi sådan nogle stolper. Så vi får sådan et tag. Og den laver vi lige på rekordtid herover. Rekordtid. Præcis. Og så mangler vi lige taget her på bygningen. Og til det, så tror jeg også, vi skal bruge noget cobblestone. Sådan her. Eller cobblestone, jeg mener uld. Nu siger man, at de ikke passer i højden, men det er måske bare mig. Det går jo fra, at de gør. Hvis ikke, så må jeg undskylde. Jamen, lad os lige... Jeg synes faktisk, vi skal lade den gå helt igennem. Det gør det lidt lettere. Så det er lidt lettere at forstå. Nå, hvis det bringer nogle problemer, så må vi jo bare droppe det. Hvad mangler vi ellers? Vi har jo lavet stort set det meste. Så er det egentlig bare taget, vi rigtigt mangler. Så skal vi lige få... hver siderne skal lige gå op sådan her. Og de skal bare gå op til de mødes, har jeg lige bemærket. Og det skal lige siges, at der skal en vandret stolpe igennem. Right here. Vi laver den bare så høj som muligt, så kan vi altid fjerne den, hvis den bliver for høj. Og en taget, ikke? Som I ser her, det er faktisk noget, jeg blev inspireret fra af Jeppe, min bror. Hvis jeg har nogle venner, så kan I jo måske eventuelt spørge dem, eller bygge sammen med dem, og så blive inspireret af dem. Jeg tror ikke, han har noget imod, at jeg bruger hans idé. For han tog nemlig for Skyrim. Så i sidste ende, så er der faktisk ikke særlig mange idéer, der er originale.
Det er nogen, man har fundet andre steder. Jeg vil lige sige, at den her bygning, altså, jeg kigger på et andet billede, men altså, ingen vil kunne se, at det er det samme. For det jeg gør, det er, at jeg kigger på et billede, som jeg synes er sejt, og så kigger jeg på det en gang, så lukker jeg det ned, og så bygger jeg mit eget. Jeg prøver på ingen måde efterlign, og tro mig, hvis jeg så billedet, hvis jeg finder det igen, så ligner det slet ikke. I vil være sådan et, what? Så det jeg prøver at sige, det er, at jeg ikke stjæler andres bygninger, det kunne jeg heller ikke finde på. Der er mange ting, som jeg udlader i de her tutorials, for ikke at virke som om, jeg stjæler bygninger. Og det er heller ikke min stil at stjæle bygninger, for den sags skyld. Men det vi er i gang med nu, det er bare at lave noget tag, og det skulle ikke være så frygteligt svært. Nu ved jeg godt, at vi mangler det her indenfor, men altså det er ikke så svært, og jeg synes hellere spare den tid, end at, ja, I kan altid vælge, hvor I har gulv, men jeg vil lige vise jer, hvor at jeg vil anbefale, at man har gulv i bygningen. Sådan så det ikke bliver alt for mærkeligt, hvis nu, ja, det ved jeg ikke. Noget skulle gå galt. Så putter vi de her lodrette stopper her. Og vent, vi mangler lige her selvfølgelig. Jeg håber, I kan lide den her bygning i hvert fald. Og hvis I kan, så husk at del det video med jeres venner. Nede på del-knappen. Så kan I nemlig vise dem, hvordan man bygger. Og så hvis nu I, og det har jeg heller ikke noget mod at gøre. Så kan I bruge den her bane ind på jeres server. Eller ikke den her bane, det kommer ikke til at blive udgivet. I forløb i hvert fald. Så kan I, ja, så kan I nemlig dele med jeres venner. Og så kan I hjælpe hinanden med at bygge bygningen. Så der kan I jo dele, men altså I må sagtens bygge det på jeres server, som jeg sagde før. Det eneste jeg sådan rigtig har imod, det er nok, hvis I siger det er jeres eget. Altså, det jeg prøver at sige, det er, at altså, skriv lige, hey, lavet af Asker, eller lavet af 2Gamers1Account, eller sådan noget. I behøver ikke, men hvis folk spørger, så sig lige, at det er os, der har lavet det, og send et link eventuelt. Så gør I også en kæmpe stor tjeneste, og så har I måske reddet deres dag, hvis I finder nogle af vores andre bygninger og bliver helt forelsket i den. Hvilket jeg ikke er helt sikker på, at man vil blive bare en video, kan man sige. Nå, det kan være, at de synes, det var rigtig flot, så gør sådan en tjeneste, og så skriver, at det er os, der har lavet den. Så reklamerer I for os. Og det er en så stor hjælp. Det er meget mere hjælp, end at I abonnerer på os, eller liker, eller skriver en kommentar, eller noget som helst. Det er, I gør sådan en så stor tjeneste. Så tak til jer på forhånd, som gør det. Vi er glade for jer. Peter og jeg. Nå. Nu har jeg talt rigtig meget, kan jeg mærke. Og jeg mere. Underholder jeg da. Kan man sige. Okay. Huset ser faktisk færdigt ud nu. Hvis jeg ikke... De ligner hinanden. Er vi ikke enige om det? Der er selvfølgelig nogle torches på det ene sted og det andet. Men altså, de ligner hinanden. Så her. Nu vil jeg lige fortælle, hvor jeg vil lave gulvet. Altså jeg vil lave gulvet her i hvert fald. Så vil jeg lave en trappe op her. Og nogle af mine, hvad kan man sige, min signatur, det er at nu prøver jeg lige at putte noget træ her. Det er at lave hegn her, så man får sådan et åbent view over hele bygningen. Men selvfølgelig, I kan også bare have almindelig gulv her, og så måske udlade det herover eller vandret, det må jeg selv om, hvor I har lyst til. Men jeg vil i hvert fald sætte, på de vandrette stolper vil jeg sætte træ. Og så kunne jeg, hvis det nu var, at jeg gerne ville have min signatur ting, som jeg faktisk ikke engang tror er original, men nej, lige meget. Så vil jeg nok sætte sådan en lille bitte del herop, så man har sådan et udkig ud over hele bygningen. Det ser sådan rigtig sejt ud på en eller anden måde. Så kan man kigge ned og fra, så har man faktisk en udsigt ind i sin egen bygning. Den næste del jeg vil lave, og den er lidt farlig og tricky, så I skal hellere passe på. Så men det er det her. I tænker sig, what? Det kan også lige se, hvad jeg har lavet her. I kan se, at jeg har lavet lidt anderledes her. Men delen med det her, det er, at det er sådan en furnace-agtig, som kører op her i toppen og får luften ud her. Det er som en skorsten, det her. Jeg tror, man lige bruger fandt det fra Skyrim, hvis jeg ikke så meget fejl. Men den kræver, at I har cheats. I kan slå cheats herfra og sådan noget.
Den ser sådan her ud. Do fire tick, tror jeg, hvis det er sådan her. False. Yes. Do fire tick. Og så sørg lige for at sætte den i midten. I behøver selvfølgelig ikke at sætte den i midten. Der er ikke nogen, der tvinger til noget som helst her. Nu skal den så lige være en længere. Det er selvfølgelig, den trækker rigtig meget plads, men den, jeg synes, det ser meget sej ud. Den er ikke færdig nu, bare rolig. Den anden var heller ikke. Vi skal ikke bekymre jer. Så tager vi noget flint og steel. Det ved I godt, hvordan. I er alle sammen lidt reefers, ikke? Så I ved godt, hvordan man finder. Nå, lige meget. Sådan her. Og så har man... nu har jeg sat den forkert, ikke? Den er lidt skæv, det ved jeg godt. Men så ser det sådan ret finurligt ud. Så kan man lave noget røg eller sådan noget. Det kan man... nok ikke her, men... ja. Så har man ligesom sådan en bål. Også inspireret fra Skyrim. Meget af mine ting er lavet inspireret af Skyrim. Stor fan af det, så... jeg har ikke rigtig mere at sige til den her tutorial. Jeg synes også, den har været lang nok. Både for jer og for mig. Ikke fordi jeg kan lide at lave videoer, tværtimod. Det var meningen, jeg skulle lave den i går, men... så kom der lige nogle ting i vejen. Men jeg har prøvet at få den ud så tidligt som muligt, og det er også det, jeg gør. Fik den hjem? Ja. Behøver jeg sige mere? Jeg er bare glad for det video. Tak fordi I så med. Husk at like videoen, hvis I fandt den nytte. Hvis det var let at forstå, og bygningen i sig selv var ret flot at lave. Og kommenter, hvis I har nogle spørgsmål til bygningen, så skal jeg meget gerne svare på den. Igen, jeg bruger John Smith texture packen. Og hvad har jeg mere at sige? Så del videoen med jeres venner, hvis I har nogle spørgsmål. Nej, del med jeres venner, hvis I tror, at de vil finde nyttebar. Så jeg har ikke rigtig mere at sige end det. Så tak fordi I så med. Og hej.